Så er det nu, det sker. Vi bliver lige samlet op nu her. En firehjulstrækker, så skal vi lige lidt videre, inden vi må gå på egne ben. Så er vi klar? Ja. Ja. Det er fedt. Nu forlader vi køretøjet. Bevæger os op bag Mont Blanc heroppe. Så det bliver dejligt. Der skal vi have gang i bentøjet. Så har vi fået gået lidt. Vi må tage en lille detur, da hovedvejen var lukket på grund af lavine. Så der var oprydning. Så nu er vi kommet ned i en flot dal. Vi er lige gået igennem. Kommet op i snegrænsen. Vi har Christian og vores guide foran mig. Og ja, selvom det er snegrænsen, så er der stadig lidt lunt. Nok fordi man arbejder lidt jo, men der er stadigvæk en 15 grader, tror jeg her. Men det skal nok blive koldere. Vi har Mont Blanc her i baggrunden, som er fuldstændig snefyldt. Rigtig flot. Der skal vi over på den anden side. Så, men nu tager vi lige de næste 4 timer, inden vi holder en pause. Så, men fantastisk udsigt. Er det rigtigt her, Grønbæk? Det er bare fantastisk. Så vi holder derovre. Ja. Nå, det holder deroppe, ja. Det var faktisk deroppe, vi skulle have været sat af og gået resten af vejen. Men sådan blev det ikke. Nu var der en chopper. De flyver lidt rundt her. Både med forsyninger og rescue. Så vi skal bare bruge deres forsyninger. Rescue, den hopper vi udenom. Det er i hvert fald planen. Ja, så det var lige lidt fra den første del på Mont Blanc. Eller optakten dertil. Fordi Mont Blanc ligger jo lige der foran os.
dernede. Så må tage den dernede. Ja. Så. Hvis det her. Så er vi kommet en my længere op. Der er lidt hårdere. Stadigvæk ikke så koldt. Ja, Christian er kommet der. Men det er stejlt. Og det er bare the only way is up. Så selvom vi skal have en pause. Herovre er der faktisk en lille hytte, som vi skal have lidt frokost i. Men ellers jo en fantastisk view. Mil! Vink! Der er ikke meget landvej. Det er bare lige op. Hør et lille lavineskred i baggrund. Wow, deroppe. Christian? Lavine. Avalanche. Hold da kæft. Det er da godt, vi kom forbi der. Jeg tror ikke, der har været en fare på det tidspunkt med det der. Nej. Buller løs. Crazy. Nå. Der var lige en lavine. Heldigvis ikke, hvor vi gik. Så er vi kommet godt op i højderne. Men selvfølgelig ikke højt nok. Vi skal videre den vej over bag. Nu er
er det rent sne. Se, det er godt hvidt. Dybe snespor lige op. Jeg står faktisk lige midt. Lige pas på. Men en lavineskred har været her for nylig. Kan man se, hvordan isen bølger. Der kommer Christian. Smil af Grønbæk. Han kan ikke, siger han. Det er dele med også hårdt. Men det har vi jo selv bedt om. Jeg arbejder lige i øjeblik. Hvad siger du? Hvad siger du, Grønbæk? Vi arbejder lige i øjeblikket for at overleve. Ja, det kræver lidt ekstra. Vi må hive frem, hvad vi har i gemmerne. Så går det op. Derude har været en lille lavine og rullet ned. Stoppet lige der. Ja, den skulle ikke videre. Nogle gange ryger man dybt i. Sindssygt ondt. Shit. Ryger man altså bare ned i en hole. Christian er med. The only way is up. Baby, it's you and me. Så er vi ved at være ved første, jeg tror lige jeg stopper, overnatningssted. Lige deroppe, hvor vi skal sove. Nu har det også været temmelig hårdt. Alt det her, der er normalt ikke sne. Og nu ligger der bare flere meter sne, og vi synker i en halv meter. Så det gør turen en del hårdere. Men det gør jo heller ikke noget. Men det er blevet lidt koldt. Der er noget mere tøj på. Så når solen er væk, vinden blæser, så er det altså køligt. Så Christian kigger frem dernede. Das ist koldt. Nå, vi må videre. Ja. Kommer der lige en bag mig. Så. Jeg er ved toppen. Ja, toppen passer ikke. Jeg er ved at være oppe.
Sådan her. So nice. Så. Det var første dags strabasser. Kommer der skyer ind over. Jeg er helt svimmel. Så ved vi, hvordan det er at blive 90 år. Ah. Det var dagens strabasser. Nu skal vi kun gøre 3 dage nu. 2 dage nu, så er vi op. Det var hårdt. Jo tak. Så mig med. Dem, der har en stor cooler, eller der også... Eller, skal vi også her? Hvad? Det bliver bare ikke i dag. Hvad? Jeg siger, vi skal også derop. Det bliver bare ikke i dag. Nej. Ja, så nødt. Kom. Du kan få lige op et parker. Så vi lige noget drikke, vi finder værelsen. Vi står bare det, vi siger. Ja, cola. Så Better ja. Skal du noget at drikke? You need something to drink. Cola. Simpelthen noget. Som vand, ikke? Det har vi vand med. Jeg er tit til at tage senere. Jeg skal ikke have det. Jeg skal bare en cola. C'est quoi? C'est 35, c'est pas plus, hein. 40 peut-être, c'est pas méchant. Putain, quoi. Så siger vi godmorgen herfra, og klokken den har været 2:30 cirka. Vi har lige fået sovet et par timer. Nu skal vi prøve at se, om vi kan komme på toppen. Eller det vil sige, vi har en 10-12 timer foran os i dag. Det bliver ganske trættende. Vi har fået lidt morgenmad. Vi har fået udstyr på. Christian vil tage det sidste på. Er det rigtigt? Christian, er vi friske? Ja. Vi har en hjelm på. Det er jo selvfølgelig, hvis der er nogle sten, voks, som der falder ned og noget, så har vi her været ved os på harnes. Vi bliver spændt sammen, hvis der er nogle gletsjerspalter, så dem skal vi helst ikke falde ned i. Og er der en, der gør det, så er der 2 andre til at holde imod. Ja, og hvad har vi mere med? Vi har en isøkse. Det er den her. Ja, hvis man skulle glide ned, så kan man lige nå at tage fra. Og ellers så har vi bare vores gode mør. Eller sjov ballade. Jeg tror, vi får brug for det. 12 timer, fuld skrue. Det var hårdt i går. Det bliver hårdt i dag.
Nu må vi se, der er rigtig, strong winds, der er lidt tvivl om, at vi kan gå videre, så vi vil jo gerne have sikkerheden i højsædet, så vi prøver at se, hvad der sker. Så løber du ingen vegne, Christian? Heller ikke igen. Heller ikke det. Yes. Så er det nu, det sker. Yes. Many people. Yeah. It's the normal way from Italian side. Okay. Yes. Now, Yeah. and then the last part is the same. Yeah. Så er vi kommet op i 3.800 meter. Det har været 4 timer. Eller hvad siger du, Christian? Det blæser lidt meget her. Men det er lidt kvarter, tror jeg, ned og herovre bag jer. Til. Ja. Jeg ved ikke, man kan høre så meget ved blæsten, men solopgangen er jo fantastisk. Nu skal vi lige have en pause, inden vi skal videre til toppen. Still going strong! Yes! Christian, han havde lidt symptomer for, at det ikke ville gå godt, hvis han kom resten af vejen her. Så han venter på os ved den sidste hylde. Men Christian, du er også årsagen til, at vi kom herop. Du har kæmpet med os hele vejen. Så sejt. Toppen af Europa. Og snart til dig. Det er sgu lidt emotionelt af det her. Det har været ned igen, inden det bliver for farligt at være her.
Uh-huh. Now it's deep shit here. So maybe I'm not talking about this, but you should just go. Take the food inside. Just go. Even if you have sores, pain, something. Just go. Deep shit. You have to go. Så er det velkommen til Hotel Olsen og Grønbæk. Jeg har fået sådan nogle små grisebuer her. Det er så i etager her. Det er faktisk helt hot, der er sådan. Så har man fået en lille god dyne, og her er der faktisk varme på. Det var der ikke i går. Der var rimelig koldt. Så kan man lægge sine personal belongings der. Så har jeg været ekstra smart. Jeg har min lille tørrestativ her. Der hænger både sokker og alt muligt andet. Det dufter godt, men ja, sådan er det at være på sådan en tur. Så gør vi klar til at komme ud det sidste stykke. Så det er en 8 timer i dag. Og alle de andre dages rabatter. Biggest problem is ned skal vi jo. Så det er ikke lyst, der driver værk i det. Nå, nu er jeg på Kennetoppen. Rundt om dig. Ned med snoren her. Sidder op. Jeg kommer lige lidt ned. Kom lige der. Kan du få den rundt? Sådan. Hvad skal jeg gøre? Bare gå længere ned, stille rundt.
Where you want? You can go. Det går som kan komme til pause. Shoes loose, no trouble. Det er godt, man ikke har gjort det mere end 10 timer, 20 timer, 30 timer. Jamen, velkommen til det fantastiske Mont Blanc. Nu har vi haft æren af at vandre de sidste par dage, eller klatre. Nu er vi på vej ned. Kommet ned i dalen, hvor der ikke er så meget vind, så man kan høre, hvad man selv tænker. Not too bad. Det eneste, der har det lidt trængt lige nu, det er lovbasserne. Faktisk bliver man sådan lidt immun over for højderne. Kan du ikke se det, Christian, nu? Jo. Man vender sig til det. Vi går aftes med pandelampe, og ja, nu er det lidt uhyggeligt. Jeg går morges. Jeg går aftes. Nat. Der har faktisk ikke været så meget sne på Mont Blanc i mange år. Og en af de vigtigste årsager til, at vi har hjelm på, det er jo på grund af stenskred. Men det her er jo fyldt med sne nu. Så det er vist lidt mere lavine frem for sne, man kan få i hovedet. Eller sne. Sten. Good. This was the wire I took, and then coming up over here. The wire. There's a wire there. Tog vi den? Nej. Normally you go there because you hook you on, and then if there comes stone, just don't wash you away. Okay. Så kan man se hytten dernede, hvad den hedder. Tæt. Jeg lærte mig alle de der franske navne. Jeg har lært Mont Blanc. Hedder, hvad er den hedder? Den hvide dame. Ja, Le Grand Moule. Eller The White Killer, som nogen kalder den. Det snakker vi om, når vi kommer ned. Det er her, der ruller med sten. Så, du kan faktisk godt se det. Der er sådan en... Ja. Ja. Wow. Avalanche. Oh. Wow. Yeah. Det er sgu meget skægt.
Det er sgu da den længste rutsjebane, jeg nogensinde har været på. We go downhill. Kommer jeg lige her med lidt is. Okay, så er det en ordentlig tur. Yeah. Hold da. Det er sgu da meget skægt. Ja. Hold da op. Wow! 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 Det var en god tur. Så er der morgenmad. Ser vi morgenfrisk ud? Friske drenge, eller hvad? Ja. Det er fuldstændig. Fresh. Ja, er du frisk? Nej, det er ikke. Du kan ikke filme mig, jeg er ikke. Hvad er det for nogle gamle mænd? Nå.